Vi er i Innovations genbrugsbutik, som ligger ned i Nørre Allé 59 i Aarhus. Og den har jo som sagt 20 års jubilæum. Som sagt er det Innovations genbrugsbutik, og det er den eneste genbrugsbutik, Innovation har her i Aarhus. Man har ellers omkring 50 rundt i landet. Og hvad er Innovations genbrugsbutik jo? Jamen det er jo det primære er ligesom alle andre genbrug og sælge nogle varer og få nogle penge ind, som så Indre Mission bruger til at drive missionen for. Det er jo ikke noget specielt ved at arbejde her, ud over at vi prøver selvfølgelig på at komme til at snakke med mennesker og også om deres hjælpe dem på alle måder, men også hjælpe dem måske lidt, hvis de har nogle trospørgsmål, noget om kristendom og sådan nogle ting, så er vi også villige til at vil gerne snakke med dem om det. Så på den måde er det jo også et missionsarbejde, vi laver ved siden af også, at vi går og indretter varerne og henter varer, kører varer ud og sælger varer. Men så kan vi jo bevæge os lidt rundt i butikken og se, hvad vi har. Vi har jo lidt af hvert med isenkram her, og så har vi lidt dyrere ting, som vi så ligesom sætter ind i et skab der med lås for der er jo også nogen, der kommer ind her, som gerne vil få lidt i lommeren uden at betale for det, men sådan er det jo alle vegne jo. Så kommer vi lidt op i, jeg skal lige se den her over, det er nok en af vores hovedretroafdeling, som I kan se deroppe på skiltet. Det er jo noget tøj jo fra, ja, jeg er ved at sige, fra vi andres mødres tid jo, men de unge piger i dag, de styrte lige herhen til det her retro-tøj. Det er virkelig noget, der er inde i dag. Så vores konsulenter, som vi har, Indre Mission har tre konsulenter her i landet. Så de ved jo, hvis de nu er et helt andet sted i landet, ude på i Vestjylland eller sådan, der kan de ikke sælge retro-tøj. Så tager de en kasse med herud, og så sælger vi det. Det er jo fordi, der er masser af unge mennesker her i Aarhus. Så det er, ja. Men ellers så skifter moden jo ligesom alle andre steder i genbrugsbutik og hvad der er noget værdi i og sådan nogle ting. Hvor mange frivillige er der? Ja. Vi er cirka 25, som har alle sammen en fast ugedag. Der skal være to i butikken. Så har vi en afdeling herovre bagved, så når vi mærker tøjet, når vi får det ind med en vis farve, så når det har været her i en tre måneder, så sorterer vi lidt op, og så sætter vi noget på tilbud herovre, hvor man kan købe 3 styk for 30 kroner. Vi smider ikke tøj ud, ikke hvis det ikke er i stykker eller noget. Vi vasker tøj, hvis det er helt, og sælger det. Det vi så ikke ligesom kan, vi ikke kan sælge, som vi synes, der er lidt for dårligt, så pakker vi det til. Så kommer der nogen ved 14 dage og henter det, og så bliver det samlet ned et sted nede i Sønderjylland og bliver sendt til Østeuropa. Så det, vi smider ikke ret meget tøj ud. Det er kun det, som er så beskidt og så lasset, så vi slet ikke kan få det ind igen. Nu er det jo jul, så det har vi også juleting frem jo, som vi har alle andre forretninger. Vi lurer i lidt andre forretninger, så hvornår pynter de til jul, hvornår pynter de til påske, og så følger vi jo lidt med, så folk kommer jo og spørger efter det. Og det gemmer vi så også fra år til år, det vi ikke lige får solgt det år. Men vores helt store, det er nok vores bogafdeling. Den er meget, jeg vil godt sige, berømt. Det er usælgelig i dag. Det her kæmpe store lademandsleksikon, som vi andre samlede af for 30-40 år siden. Der går folk jo på nettet i dag, så det er ikke til at sælge. Det er lidt bittert en gang imellem, men om man kan se sådan noget.